Så er NPF begyndt. Hvad så alle sammen? Så er vi ankommet til NPF, og det ser jo ud til, at der er så mange. Indtil videre er det i dag. Endnu mener jeg. Men nettet siger, der er lige nogle netproblemer. Ellers kommer jeg snart til at spille, håber jeg. Wow! Den kan ikke lade det tilbage, så vent lidt. Skal lige... Nu er klokken omkring 3:30, og nu er folk begyndt at storme ind, kan man se. Ja, så er NPF begyndt. Hvad vandt du? Hvad vandt du egentlig? Et lorteklistermærke. Jeg kan ikke fokusere på det. Sådan der. Wow! Du har også vundet et lorteklistermærke. Det skulle da pænt. Nej, det er ikke. Så er der en opdatering. Ja, vi venter straks på at få finde fjorden. Han ser ikke ud til at komme frem. Jeg har fået en fotograf og så videre. Jeg venter straks på at få fjorden, men han ser ud til at være væk lige nu. Jeg kan i hvert fald ikke se ham derinde. Men jeg har fået taget et billede, så vil jeg have ventet på. Og hvem var det, du ventede på? Bjørn og Bjørn. Så er det dag 2 på NPF, og klokken er omkring 11, og jeg sidder og spiller LOL lige nu. Og der er rigtig mange, der sover endnu. Så I alle sammen! Og her er det Cupbox! Dygtige stykker! Så er vi her ved YouTubers sted igen og venter på Morten Mønster, så jeg kan få hans navn. Og vi er lidt kedelige. Men Morten Mønster, han har glemt sig. Jeg så ham tidligere, men så løb jeg tilbage ind i min notesbog, så da jeg kom tilbage, var han der ikke. Så vi har ventet en tid, så RIP. RIP.
så er det dag 3, klokken er omkring 11. Der er en del, der tager hjem, men der er nogen, der stadig er omkring. Hvad laver du? Til at spille igen.